Jeg ved en lærkerede, jeg siger ikke mere. Den findes på en velkommen til alle vores søde her på Nyheden. Nu som er frihedsrettigerne. I reden er der unger, og ungerne har dun. De bipper, de er tunger, og reden er så lun. Hvor han bygger, kan vi klare det. Hvor han bygger, ja vi kan. Rapti og rumle og trumle og Arnberg og Vinnie er med på sår. Hopper hans bold, de morer sig, arbejder sammen på gætte og vej. Vi får unge til at elske og for gamle til at slås. Der er ingen, der har rigtig brug for os. I skolen må jeg ikke tænke og bestemme spor. Du er alt for uerfaren, du er kun et lille barn. Opstejlæv. Det er rigtig godt, for jeg elsker kød. Rigtig dejligt. Hvad fanden er det? Prøv at fare rundt på den. Nej, det får du ikke. Det rækker på bag kød. Det lugter. Det er dem. Ja, men det er jo startet, og så kunne huske. Skriver din kæreste ikke til dig? Min kæreste ikke skrive til mig.